I dag der er det jo noget med high five, og det er jeg ikke helt sikker på, at majestæten synes er nogen god idé. Selvom hun måske kender begrebet, kunne jeg godt forestille mig. Men det er selvfølgelig godmorgen, deres majestæt. Et officielt besøg, det er jo helt fantastisk, fordi der er jo en mediebevågenhed, som er helt ekstrem, kan man sige. Og der handler det jo selvfølgelig om, at vi repræsenterer Danmark så flot som overhovedet muligt. Og der skal vi jo virkelig bestræbe os på at gøre det bedste indtryk. Alt er jo sat i selen for, at det hele det bare spiller fuldstændig maksimalt. Og når man er sådan afsted på sådan en tur, så har man jo alverdens honoratiores med, kan man sige. Altså der er udenrigsminister, der er hoffolk af ypperste klasse. Så der sætter man simpelthen alle sejl til. Alle skal selvfølgelig opføre sig ordentligt, og selvfølgelig har man noget fritid, hvor man kan gå ud og se på tingene, og vi sørger selvfølgelig også for, at der bliver arrangeret lidt ture rundt, så de unge mennesker også får oplevet, hvad er det for et sted, vi er, og hvilken historie har det. Der ligger jo meget opdragelse i at være på Kongeskibet Dannebrog. Og det ligger jo i hele den uddannelse, de får fra den dag, de møder. Vi gør meget i, at man tiltaler med de, således at de lærer, at hvis de lige pludselig møder majestæten på dækket, så er de i stand til at tiltale majestæten på en korrekt måde. Fordi i dag der er det jo noget med high five, og det er jeg ikke helt sikker på, at majestæten synes er nogen god idé. Selvom hun måske kender begrebet, kunne jeg godt forestille mig. Men det er selvfølgelig godmorgen, deres majestæt. Ofte går de jo i byen i uniform, specielt når det er officielle lejligheder. Og det forpligter selvfølgelig. Så opfører man sig ordentligt, og man er behjælpelig de steder, man nu kan være behjælpelig. Man drikker sig ikke i hegnet, hvis man kan sige det på den måde. Selvfølgelig må man gerne nyde en genstand, men man skal opføre sig ordentligt. Vi sejlede faktisk fra Malta mod Grækenland, og der havde vi så officielt besøg den 24. maj 2006, hvor jeg fyldte 50 år. Og da vi ankommer, så er der jo stor festivitas. Der er en masse danske flag og græske flag selvfølgelig. Der er kæmpe orkester, og der står en masse mennesker nede på kajen. Og jeg ved jo selvfølgelig godt, at det er ene og alene af den grund, at majestæten kommer, men jeg følte jo alligevel, at nu havde jeg fødselsdag, så var det jo rigtig fint, at der var hornmusik og det hele. Så jeg havde følt sådan lidt trang til at stå og vinke og sådan noget, men det må man selvfølgelig ikke. Men jeg råbte sådan hurra ind i mig selv. men det var en fantastisk oplevelse, det må jeg sige. Ja, men det fejrer man jo så på den måde, at der om aftenen blev arrangeret en rigtig, rigtig dejlig middag for officerer og sergeanter op i officersmessen med en fantastisk menu og god vin. Og vi havde en fantastisk aften, det må jeg sige. Og jeg blev virkelig fejret på fineste manier. Selvfølgelig med god ro og orden. Kaptajnen havde jo fortalt majestæten, at vi havde en fødselsdag ombord. Så der blev sagt tillykke. Så det var fornemt.